har jeg fået besøg af Taco Lago her i studiet. Jeg har fået to sidder her, og resten står herovre. Philip og Oggy, forsanger og bassist, I udkommer med jeres debutalbum i dag. Og det er noget, I kalder Psychedelic Gypsy Beat. Kan I ikke lige uddybe det? Jo, man kan sige, for lige at uddybe, altså vores musik har udviklet sig utrolig meget, siden vi startede bandet tilbage i 2007, hvor vi før spillede sådan meget, meget hård, punket cigøjnermusik, hvor vi tog nogle gamle traditionals, gamle Balkan tunes, og gav dem lidt rocket, lidt mere heavy twist. Ja. Men så vi begyndte at komponere vores egen musik, og udvikle vores lyd, så begyndte vi at tage det ud i alle mulige andre retninger, og det er så blevet til det, vi kalder psychedelic gypsy beat. Jeg ved godt, psychedelic nok det mest hypet over at bruge om al musik for tiden, men det passer sgu egentlig meget godt. Altså, vi spiller det er primært Balkan beat, cigøjner inspireret musik a la Chantel. Ja. Sådan, hvis det siger noget. Men så en psykedelisk twist til det. Altså, ja. Sådan, der bliver meget mere aggressivt og meget mere in your face. Okay. Ja, altså, men meget mere tung, råden, psykedelisk, akustisk vibe, som ja. Det kan man være, man kan finde ud af, hvad det er lidt senere, når I skal spille her. Men hvad hedder det jeres album? Debutalbum udkommer i dag og hedder Through the Mud. Og det dækker blandt andet lidt over det der med, at I siger, at I er blevet trukket igennem en masse ting for at komme frem til, hvor I er i dag. Blandt andet en masse fordomme. Hvad går det ud på? Det går ud på, at vi spiller den her, som sagt, den her genre her, balkanagtig musik og balkaninspireret musik. Der er en masse fordomme, en masse branchefolk, der gider ikke røre ved os, og sådan tænker sådan, wow, hvad er det her? Det er ikke så fedt. Men så har vi nødt til at komme frem på den hårde måde, så man bare spiller jobs, og det har vi så gjort de sidste tre år, spillet rigtig meget ind og udlandet, og vi har blandt andet spillet rigtig meget England og spillet på Glastonbury Festival sidste år. Ja. Som ret mange danske bands. Ja. Og der vi har bare været igennem hele mudderet. Og det betyder jo også, at I er et fantastisk liveorkester, jeg har hørt. Og I spiller på P3-scenen i aften kl. 18.45. Hvad kan publikum forvente sig af den koncert? Hvad kan de forvente? Den vildeste fest. Ja. De nogensinde kommer til at se. Men det skal også siges, at vi er mere end bare et festbane. Vi skaber altså den der psykedeliske stemning. Vi skaber altså sådan til tider rave-agtige stemning, publikum, moshpits og folk. Moshpits? Og jamen, det er, hvor man trækker ud, ja, og så præcis, løber det, sammen. Ja, altså, okay. Det er meget punket. Det kan blive ret vildt. Det kan blive ret vildt. Men det skal siges om vores musik, det er også vores koncerter, at ikke en koncert er ens. Altså, vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Så man, det er stadig lidt uvidshed her, hvad der kommer til at ske i aften. Men nu skal I i hvert fald spille nummer. Det er titelnummer Through the Mud. Through the Mud, det er vores. Så over til stolene her, må jeg gerne. Vi skal lige sige, at det er, vi spiller det akustisk. Det er der akustisk, så det er uden, ikke så vildt. Det er uden effekter, det er uden rigtige trommer. Altså. Så man skal ned og opleve jer klokken. Nu er det lige for at give en lille smagsprøve. P3-teltet, 18.45. Det er nemlig rigtigt. Husk at se med i aftens udsendelse, hvor Fante blandt andet kigge forbi. Nu er Taco Lago klar her med deres nummer Through the Mud. Day. Why don't you come out and play? Sniffing the past like it's still 88. The blind love for Gucci and Mary Jane. Blossoms on Polaroids and 50-year-old flags. Is that your idea of change? Don't you come?